God dag, mine damer og herrer. Jesper der Dagen her, og velkommen tilbage til noget mere Homefront. Jeg ved godt, at det virker som om, at vi er sprunget sådan lige lidt ud i det, og det er vi sådan set også. Fordi at jeg fandt ud af, at jeg havde glemt at optage de første 10 minutter. Så I er altså lige gået glip af 10 minutter, men jeg vil så sige, at der er til gengæld ikke sket så meget andet, end at man har forladt huset. Og men wow, det var da utroligt. Jeg prøver at sige noget, men man er en lille smule presset her. Men jo, jeg kan til gengæld ikke jeg ved til gengæld ikke, hvorfor den startede mig op her. Fordi at jeg gik ud af det, da jeg ligesom fandt ud af, at den ikke optog. Der gik jeg ud af det, men der hvor jeg var nået til, det var her. Lige i indgang her, men jeg nåede aldrig at gå ind. Så den har sådan set startet mig ud fra, og så bare gå ind selv. Det var også fint nok, for jeg havde jo tænkt mig at gå ind, men det gjorde ligesom også, at man startede midt i det hele. Bogstaveligt talt, der hvor videoen er startet, det var der, hvor den loadede mig ind. Jeg har ikke spillet et sekund, fra videoen startede. Så det var der, den loadede mig ind, som det sagde, hvor der jeg var. Wow, okay. Det hele flyver bare rundt om hovedet på ham. Det er ikke nogen frag grenades. Wow. Okay, jeg ved, der er nogen nede under. Men nu prøver vi at gå ind her. Eller, vi prøver ikke at gå ind her, vi skal ind her. Nu prøver vi det vel også. Lige meget. Glem det. Sig stille, Jesper. Hvad var det? Var der ikke noget? Nå, det var det der. Hey, er det ikke skudt sådan? Nej. Ja, ja, skal jeg nok bruge dem. What up, bitch? Fucking horn. We found the beacons. Then let's get the hell out of here. Rihanna, we got them. Meet you under the highway. Rihanna, vi har dem. Synger sin sang. We'll cut across the baseball field and go through the... Jeg kan faktisk ikke nogen Rihanna-sang i hovedet. Det var Monster, men det var ikke rigtig en Rihanna-sang. Det er nemme sang. Featuring Rihanna. Come on, it's just up ahead. Hang on to those beacons, Jacobs. Jeg tror ikke lige, jeg hørte nok Rihanna til at kunne nogen af hendes egen hoved. We're gonna tag them before they leave Montrose, grab a helicopter and chase them. Just so you know your part in all this. Ja, ja. Jeg går ud fra min part, det er bare, at jeg skal gøre alt. Fordi det har jeg været vant til indtil videre. Så det gør vi da bare stadig. Vi fortsætter da bare med at gøre alt for jer. Det er helt okay. Men man kan i hvert fald ikke klage over mangel af action i det her spil her. Det er helt sikkert. Hvad så? Oh my god, what the fuck is this? What the fuck? We should turn back. I don't believe this. Thrown into a pit like garbage. How many people are in this ditch? You sons of bitches. Scumbag motherfuckers. You motherfuckers! You think you can just throw us in a goddamn ditch? Sentry, stay behind the bleachers! Altså, jeg kan godt forstå, at han blev sur, men han kunne måske godt lige have advaret os om, at han havde tænkt sig at få os alle sammen opdaget. Altså. Get close enough to those towers to toss a grenade! Siger det bare, ikke? Come get some! I'm gonna make you fuckers pay for this! Men sur det er han da i hvert fald, det kan jeg så også godt forstå. Oh snap. Hvor er du henne? Jeg så jo, du stod der. Og så prøv at lade være med at gå ind foran mit maskingevær næste gang. Det hjælper ikke noget, hvis jeg skyder dig. Jeg er ligeglad med, om de skyder dig. Det skal ikke være mig, der skyder dig. Okay, run! Fordi de der tårne der, de... fucker der godt nok en op. Der var lige til et helt mag. Nå, oh, okay, der var så okay. Åh, oh, det var okay, jeg skød dig kun i hovedet jo.
I'm friends with... Wow, det var heldigt der, eller? Det var det der så ikke. Okay, vi skal over på den anden side af de der, og... Vi skal helst ikke op den. Oh shit. Det var godt nok nærskud i face, det der. Og så lige bare få gennemhullet sådan en halv magasin i ansigtet. På sådan en halv meters afstand. Wow. Kan du bare se, når jeg sigter på dig? Tak. Pas på, at man bare dukker sig hver gang jeg sigter på dem. Okay, hvor kigger det ind? De kigger derovre nu. Åh, det var ham der. Ham havde jeg faktisk glemt alt om. Jeg tænkte, om han er sikkert bare stadig derovre skilt ud. Så jeg havde faktisk glemt alt om ham. Wow! Run! Okay, er jeg ikke lige nede under den nu? Jo. Den første. Så godt, der løb ind herovre. Han var der. Prøv at kigge, hvor du... om der er nogen fjender der, hvor du løber, mand. Wow, der er mange lige her nu. Er det ikke den? Wow. Flavel. Oh, my bad. Sorry. There. Everyone's dead. Are you happy now? Yeah, I am. Take a good hard look. Jesus, Connor. There's nothing to say. What do we do? Get in. What? Get in. Åh, den skal vi spille døde. Så vi ikke bliver opdaget. Yeah. Come on, Hopper, get up. They're coming. Altså, jeg vil mene, at vi havde masser af tid til for eksempel bare løbe den vej, hoppe over hegnet og så løbe den vej, men Jacobs, get in. Men det er okay. Sådan er. Selvfølgelig tager han en kvinde, når de går ombord. Det er jo klart, ikke? Vi må ikke snakke. Det kan vi ikke snakke om lige nu. Nu må du lige vente lidt, tøsbibaren. These photos came to me by way of a friend with contacts deep in the resistance. I think we all suspected. We knew that atrocities like this were happening, but the proof is so horrifying it's almost surreal. And we should be thankful for this evidence. It reveals an enemy that wants to dehumanize us, but pushing American corpses into an unmarked ditch can't bury our defiance. If dirt and gravel fill silent mouths, we'll speak for them and tell their stories to the world. The dead have names as long as we fight in their memory. This land will be our land again. Even now, the resistance is planning attacks
that could lead to victory in one of our greatest cities. This is the Voice of Freedom signing off. Hell yeah! The Voice of Freedom. You need to let that wound heal. Don't worry about me. Bam, chicka, wow, wow. Gå ved, om vi skal have noget med den der. Det vil jeg næsten gætte på. Hvad siger du, dude? Connor. Good luck. You bring them home. I will. Ej, skal ham der Connor med os. Han er så negativ hele tiden, man. Han er en mood killer. Wish I had more like him. Hop. Drive him safely. Hvad skal ind? Det finder du nok ud af, Jesper. Ja, det gør jeg nok, ikke? Rul nu. Det virker som om, det godt kunne være lidt halvfejligt, at køre rundt. Drop you off, then Hopper will set up in the East Plaza. I'll take the van to the main gate and meet up with the guys from Gunnison. We're here. Hvem snakker? Din mund bevæger sig, ikke? Come on, Jacob. Booty. You're on sniper duty. Bring that rifle. Ooh. Nice. The rest of us will be coming in hard after the second round. You two stay up top. Keep us covered. We'll clear the way for Goliath and then hit the store together. Find that fuel caravan. Hope you're ready to put some hurt on these motherfuckers. Sniper duty. Stay low. Keep quiet. Duty. Lots been cleared out, but there might be some inside. Just the two of you? More on the way. Hold back until the fireworks start. Who does? Our friend with a monster. It's under my bed. No gunshots. We wait until Connor sets it off. Get back! If they see us here, this whole thing goes tits up. Tits up. Hvorfor kan jeg ikke løbe? Jeg vil med. Jeg vil også med. Altså, hvis vi ikke må skyde for ham, da Connor begynder at skyde, hvad vil du så gøre, hvis der er nogen herinde? Bare sådan, ud af ren nysgerrighed. Ligesom ham der. Nå ja, sådan kan man skyde op på. Spark ham! Jeg hjælp. Jeg hjælp til. Jeg er dygtig. Okay, Connor. Bring it. Copy that. Rolling it in. Hail to the king, baby. There. On your left. Så er han Elvis imens. Fedt. They're closing. Boom. Copy that. Launching white phosphorus. Whoa. Oh my god. Jesus, I can smell him burning. Just put him out of their misery. Who's shooting? Let those bastards cook. Hopper, where's our second round? I'm working on it. Fuck it, we're coming in hot. All teams go. Okay. Hvad fanden er der står skyder mig? Der. Så egentlig er der ikke nogen af de andre på de andre hold, der tager sig af dem. Gal, mand. De sidder lige som de skal. Enter. Chest. Ej. Nej. Den første gang jeg misser, mand, og så misser jeg to skud træk. Okay, nu begynder det bare at blive en joke. er det mod os? Det tror jeg.
No shit, den kommer lige mod os. Ja, du skulle sagtens sige. Flyt dig, jeg skal føre dig. Du klarer den ikke alligevel. Åh. Oh. Næsten slår os ihjel, men slår til gengæld også en masse andre ihjel. Så det er flot uheld. Vi har et par sekunder, før Bosphorus burns off enough to push on. Jesus, Connor, this is fucked! Half of the people burning down there are ours! There's no way we're gonna... Cut that shit! Failure here is not an option! Jeg vil ikke sige, at vi fejlede. Der burde bare have været lidt mindre antal af vores, der døde. Wow. Hvis nu holder stille, så kan jeg tage piloter, okay. Ikke noget. Bliver nu taget til fange igen. Batmobilen. Okay. Det virker lidt som om, at det spild af Goliaths skud at gå efter de der mennesker der. Ja, men imod hvem, altså? Det er da sådan lidt spild af skud at lade ham tage... Okay, men så... Værsgo. Nå. Okay, den kan jeg så til gengæld tage mere end en ud ad gangen. Headshot. Low ammo. Så er vi tilbage i spillet igen, når man har low ammo. Så kan man kende det igen. Thank you. Han fløj. Let's do this. Kom også herude. Nej, de løber. Fuck you! Det er lidt svært, når jeg ikke har mit trusted scope her. Are you fucking serious? Enemies in the restaurant.
headshot. Jeg har lige sprunget helt lort i luften. Det var så nok lidt mere end et headshot. Ej, hvor jeg havde de her iron sights her. Jeg kan seriøst ikke se, hvor den der lortestreg den her. Granat. Ej, jeg skal altså lige have mig et andet våben end det her lort her. Hopper, Goliath's yours. Lock down the parking lot until we get back. I got it. I won't let you down. Hold on. Just shut up and do your job. Det er også kun egen sig, ikke? Ja. Over here by the fence. God dang it. Konstant har de våben, man ikke gider at have, når man så egentlig skal bruge et af dem, fordi der er et sight på. Those trucks aren't gonna wait. Okay, det her er det mindste et bedre iron sight end det andet. Har dog ikke så mange skud til. Jeg vil have mit startvåben med ACOG sigte. Jeg vil have det tilbage. Okay, men jeg kan bare sidst så. Hey, okay, det er faktisk ikke noget mod. Halløj. How you doing? God, how many bodies did we leave back there? They knew the risks. No! No one deserves to die like that. Where did you even get that shit? Stole it from the Koreans. They were gonna use it in case of an uprising. It wasn't supposed to happen like this. Listen, we gotta tag those tankers. Are you ready? Yeah. Nu står de og diskuterer igen. Nu diskuterer alle sammen der. Let's go. Og inden vi rykker ind i bygningen, så vil jeg stoppe videoen her. Husk at smide et like, hvis du kunne lide det. Husk at subscribe, hvis du gør det. Har gjort det for chance, at der kommer en ny video. Husk at følge på de sociale medier, som står nede i beskrivelsen. Og indtil der, så ses vi simpelthen bare næste gang. Peace!